grund til, at jeg er bekymret for, når vi, når vi snakker om individuelle ansvar i forhold til at slukke lys, som sådan nogle små ting, man kan gøre derhjemme, så er det, at man ligesom undervurderer den kæmpestore opgave, vi egentlig skal i gang med. Fordi det, der det er den største øh, ting på to-do-listen, det er for eksempel at stoppe med at hive nordsøolie op af yeah. nordsøen. Det kan du også ikke gøre hjemme fra køkkenet. Øh, det bliver i hvert fald svært, ikke? Yeah. Og øh, så det er den grundlæggende udfordring, at hvis vi, gør, hvis vi gør problemet for småt, så går der simpelthen for lang tid, eller så opdager man ikke de store ting. Og det er lidt det, der har været min bekymring, og derfor har jeg været meget kritisk omkring det her sådan individuelle ansvarperspektiv. Det er fordi, at jeg mener, at man så ligesom foregøjler beoverne, der ligesom er klimabevidste, at de så ligesom har gjort noget, fordi nu har de jo slukket mm. lyset, og så har man ligesom bidrag, og så skal man ikke tænke mere over det. Så er det jo problem solved. Ja. Og der har jeg gerne vil ligesom skubbe til de her mennesker og sige, nej, I har ikke løst noget ved det. Det er fint. Ja, selvfølgelig slukker vi lyset, hvis vi går ud af det af rummet, men det er ikke, men det er ikke det er klimapolitik. Klimapolitik er noget meget, meget mere. Ja.